kanon. Sådan der. Det er lidt, jeg synes egentlig, det er mere mafia-agtigt at have sådan en her, end at have en lille kat. Ja, det er det. Hvad så? Nå, så du ikke betalt til tiden? Men så ryger du ned til grisene, og de spiser alt. Tag lige, kan du åbne min